skal vi slå op i vores bibelbog, og så læser vi nogle herlige vers, der står i Efeserbrevet det andet kapitel. Efeserbrevet det andet kapitel, nogle herlige vers, som er grundlæggende vers for os som troende kristne, og som er vældig, vældig hjælpende for dem, som ikke kender Kristus endnu, og som har brug for hans hjælp og indgreb i deres liv og så videre. Så i Jesu navn, så læser vi fra Paulus brev til Efeserne det andet kapitel, og fra vers 6, hvor der står, af nåde er I frelst. Skal vi sige det alle sammen? Af nåde er I frelst, og vi kan sige, er vi frelst? Kom. Af nåde er vi frelst. Og videre, han oprejste os sammen med ham, og satte os med ham, altså med Kristus i himlen, i Kristus Jesus, for i de kommende tidsaldre at vise sin overstrømmende rige nåde, og sin godhed mod os i Kristus Jesus. For at den nåde er I frelst ved tro. Skal vi sige det? For at den nåde er I frelst ved tro igen. For at den nåde er I frelst ved tro. Og jeg læser videre. Det skyldes ikke jer selv. Gaven er Guds. Det skyldes ikke gerninger, for at ingen skal have noget at være stolt af. For hans værk er vi, skabte i Kristus Jesus til gode gerninger, som Gud forud har lagt til rette for os at vandre i. Amen. Et grundafsnit omkring Guds nådens værk i vort liv. Tager vi imod nåden, så tager vi imod det, der også stod her til sidst, så tager vi imod det, at han leder os ind i gode gerninger. Det bliver svært at gøre gode gerninger, hvis vi skal gøre det i vores egen kraft. Men når vi først og fremmest har taget imod Kristi nåde i vort liv, og lader os fylde med den nåde, lære den nåde at kende, vandre i den nåde, tro på den nåde, så vil vi opleve, at så bliver vi ført ind i gerninger, som han har lagt til rette for os. For hvis ikke vi først har fået nådens værk, nådens forandrende, forvandlende gerning i vort liv, hvis ikke vi først har fået nåden i Kristus Jesus, og kender den, og lever i den, hviler i den, grundlæggende, så kommer vi ikke ind i det, som er frugtbart senere hen. For det er nådens grundlag, vi må stå på. Amen. For ellers kan det let blive dine egne gerninger, du kommer til at stå på. Så bliver du for det første frustreret, og for det andet, så kan det være, at du roser dig selv, og stolter dig selv lidt over det, der sker, og det, der foregår, og det, der kommer ud af dit liv. Nej, siger Paulus her, ingen kan rose sig. Det er af nåde, det skyldes ikke jer selv. Det skyldes ikke jer selv. Du kan være så fantastisk, vidunderlig, dejlig kristen, men det kommer aldrig nogensinde til at hedde over dit og i mit liv, hvis det er fra Guds side, at det skyldes dig. Det skyldes ham. Amen. Det skyldes ham alene. Så fokus på det alt sammen, det er Jesus Kristus. Han er fokus på det alt sammen, og det han kommer til at gøre i vores liv, det er det, der tæller, og det er det, der dur. Amen. Religiøse gerninger, religiøse handlinger, menneskelige gerninger, hvor gode de end måtte være, de kommer aldrig nogensinde til at give Gud ære. De kan være til velsignelse for andre mennesker, til hjælp for andre mennesker. Men det, der virker, og det, der har evighedsbetydning, og det, der giver dig virkelig energi, og det, der giver dig virkelig fremgang og velsignelse fra himlen, det er, når du hviler på nådens vidunderlige grundlag og stol. Amen. Jeg havde det kursus her for nylig, og jeg kan godt lige lave den demonstration igen, hvis det er muligt for mig at gøre det med herinde. I kan godt lide illustrerede prædikener en gang imellem. Jeg skal have en lille person her. En lille person. Hvem er jeg? Rebecca, grønlænder Rebecca, kom lige. Du er ikke så høj igen. Må jeg få en stol her, Morten? Kan du skaffe mig en stol? Okay. Kom her, Rebecca. Okay. Den skal stå heroppe. Godt. Vi kender Guds lov og Guds bud og Guds regler. De står her. Amen. Vi kender de 10 bud. Vi kender, hvad Gud han har af retfærdighedskrav til mennesker, og kender Guds normer, og kender Guds herlighed, og kender Guds storhed og Guds almagt. Og vi vil så gerne som mennesker leve på det niveau, Gud han har kaldet os til at leve på i sit ord. Så her har vi en lille troende, Rebecca. Kom herhen og stå, Rebecca. Og Rebecca, hun vil så gerne række op til det. Hun vil så gerne leve i det. Hun vil så gerne fange det op. Kom så, Rebecca. Få fat i det, Gud han har til dig. Få fat i den velsignelse, Gud han har til dig. Få fat i det ord, han har til dig. Du skal give tiende. Du skal bede noget mere. Du skal læse noget mere. Du skal elske noget mere. Du skal tilgive og velsigne dine fjender. Du skal velsigne mennesker. Du skal vidne og evangelisere. Kom nu, Rebecca. Kom nu. Tag dig nu sammen. Fast noget mere. Bed noget mere.
Du skal stå dernede, lille ven. Hun snyder. Okay. Halleluja. Hvor er det synd for hende. Hvor er det synd for hende. Og så kan man så som præst, forkynder, eller kristen, almindelig kristen, så kan man så sige, okay, det er synd for Rebekka. Det er synd for hende. Lad os sænke standarden lidt. Lad os gå lidt på kompromis med, hvad Guds ord siger. Du må gerne sove sammen med din kæreste. Du må gerne lade være med at adlyde Guds ord i alle forhold. Du må gerne have nogle små fjender, som du kæmper lidt med i det daglige. Nu kan du nå det, ikke også? Ja, hvor er det dejligt. Det her, det er rigtig, rigtig kristen humanisme. Vi sænker standarden. Vi sænker normerne. Vi svækker på værdierne. Vi stiller kravene ned på et lavere niveau, fordi det er så synd for hende, så hun skal have lov til også at fordele i det på sin egen måde, på sin egen tro. Er det godt? Er det godt? Det er ikke så godt. Ingen synes, det er godt. Men det er det, der sker. Det er det, vi ser. Det er det, der foregår. Det er det, vi så gerne vil. For vi elsker Rebekka. Amen. Vi skal ikke være hårde. Vi elsker hende helt vildt. Og vi vil så gerne se hende opfylde med sine længsler og hendes drømme og hendes tanker og hendes tro og hendes tillid til Gud. Vil vi så gerne imødekomme, så langt vi overhovedet kan. Så lille ven, kom nu her, vær bare en del af fældet. Og det kan godt være, at vi nogle gange skal sige, glem nu alt det der, og det er det, jeg kommer til lige om lidt. Glem nu alt det der med bud og regler. Men der er også en anden vej. Og det er den vej, jeg skal forkynde om i dag. Og det er den, jeg har forkyndt for jer flere gange nu her. Det er, at nåden kan hjælpe hende til at komme op i det her. Så giv hende en nådestol at stå på. Giv hende en nådestol at stå på. Normen er stadigvæk der. Amen. Guds ord ligger der. Guds... Halleluja. Guds vilje. Nu kan hun nå det. Hvad er det for en kraft, der hjælper hende til at nå det? Hvad er det for en kraft, der hjælper hende til at... Hvad er det, hun står på? Romerbrevet, det 3. kapitel. Guds nådestol. Gud, han sidder på en nådestol. Gud, han sidder ikke på et dommersæde. Når du kommer til tro på Kristus, så er han på nådestolen. Og han giver dig en nåde at stå på os, så du kan komme ind i det, han har bestemt. Hans værk er vi. Nu er hun inde i Guds vilje. Hans værk er vi skabt i Kristus Jesus til gode gerninger, som Gud forud har lagt til rette for Rebekka. Amen. Kan du nå det, Rebekka? Amen. Ved Guds nåde kan det ske. Tak skal I have. I må gerne tage stolene tilbage igen. Amen. Og det var det, vi læste i Efeserbrevet, det 2. kapitel. Det er ikke i kraft af gerninger, så nogle kan rose sig. Men det er i kraft af nåden, som han giver os at stå i. Det skyldes ikke i jer selv. Gaven er Guds. Den stol var en gave til hende. Det var ikke en anstrengelse. Det var ikke en disciplin. Det var ikke en opøvelse. Det var en troens gave. Eller gaven ved tro, hun modtog. Det var det, der gav hende at kunne stå på det rette fundament, så hun kunne vandre i sejr, vandre i de gode gerninger. Det skyldes ikke gerninger af jer selv, for at ingen skal have noget at være stolt af. For det er Kristus Jesus, der gør værket i os. Halleluja. Kan vi tage en lille søndagsskoleberetning, der kan hjælpe os lidt til at komme videre? Vi skal over i Lukas, det 19. kapitel. Og det handler om den lille mand. Og hvem er det? Det er Zacchaeus. Zacchaeus, den lille mand. Og det er en pragtfuld beretning. Og den kender vi jo fra vores søndagsskoledage. Hvis ikke du kender den, så skal jeg lige læse den hurtigt for dig her. Zacchaeus, den lille overtolder. Jesus kom ind i Jericho og gik gennem byen, og der var en mand, som hed Zacchaeus. Han var overtolder, han var rig. Han ville gerne se Jesus. Hør her. Han ville gerne se Jesus. Og hvem Jesus var, men han kunne ikke få skaren, da han var lille af vækst. Så løb han i forvejen og klatrede op i et morbærfintræ. For at få ham at se, for Jesus måtte komme den vej forbi. Og da Jesus kom til stedet, så han op og sagde, Zacchaeus, skynd dig at komme ned. I dag skal jeg være gæst i dit hus. Lad mig lige holde en pause her. Parentes. Jesus, han har kundskabens gave. Han har profetiens gave. Han ved, hvad der sker omkring ham. Den hellige ånd viser ham, hvad der sker hos mennesker. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi begynder som troende at operere i de gaver, der står om i Helligåndens gaver. Amen.
Kunne I tænke jer at begynde at operere i de gaver? Fordi der er mange gaver, som ikke bliver brugt, som ikke bliver udnyttet. Jesus han havde den her gave, og da han kommer gående, så siger ånden til ham, der sidder en mand oppe i et træ. Han hedder Zacchaeus. Han vil gerne se Jesus. Og Jesus han kigger op, og ganske rigtigt, derop, der sidder lille Zacchaeus. Oppe i et træ. En voksen mand sidder oppe i et træ og kukkelurer. Og for nogle år siden var jeg til en ungdomskonference. Det er ikke så tit, jeg bliver inviteret til ungdomskonferencer længere. Men jeg blev præsenteret på den ungdomskonference som en træner, Morten Olsen. Det er David Hansen, han er vores Morten Olsen. Og det var jo en flot præsentation, må jeg sige. Hva? Og nu så jeg forleden dag, Morten Olsen, han fortsætter et par år endnu. Og så spurgte de ind til ham, sig mig, hvad er din vision? Hvad er det, du gerne vil, Morten Olsen? Hvad er det, du arbejder med? Og han sagde, det jeg arbejder med, det er jo at få kollektivet til at fungere. Det er min vision, det er min drøm. Det er at få kollektivet til at fungere. Og det lyder måske lidt kommunistisk, men han sagde så samtidig, og i kollektivet skal eneren kunne komme frem. Kollektivet skulle kunne bære, at enerne på holdet skal kunne komme frem og fungere i sin rolle som forsvarsspiller eller som center forward eller målmand. Den enkelte skal i kollektivet have frihed til at kunne komme frem og få sin profil og få hele sin gave og sin dygtighed lov til at spille den. Og samtidig så skal eneren, når eneren kommer frem, så skal eneren trække hele holdet med ind i vinderposition. Jeg synes, det var smadret god formulering. Jeg sagde, det er menighedsarbejde. Det er menighedsarbejde, som det skal være. Det er et fællesskab. Og fællesskabet, det skal betjene hinanden. Fællesskabet skal operere sammen. Men i fællesskabet er der samtidig enere, som kommer frem. Der er en profet, der er en helbredelsens gave, der er en evangelist, der er en forbeder, der er en lovsangsleder, der er en musiker, der er en kunstner, der er et mediemenneske, der er en evangelist, osv. Der er enere, der kommer frem. Men de enere, de er ikke bare enere for sig selv. De enere, de trækker hele holdet med ind i vinderposition. Amen. Er I her? Var det sådan her, Bishop Smith han gjorde? Virker det? Enerne trækker hele holdet med. Forretningsmanden, psykologen, pædagogen, præsten, ja, profeten, evangelisten, sjælevinderen. Uanset hvad, trækker hele holdet med ind i en vinderrolle, vinderposition. Åbenbart det her for hele folket her. Halleluja. Så du er en ener. Det er vi sådan set alle sammen. Men samtidig så har vi så den der dynamik og den der magnetisme fra Helligånden, så vi trækker hele holdet med. Og ikke placerer os selv som en ensom ulv et eller andet sted. Men hele holdet, hele fællesskabet bliver velsignet og bliver beriget. Halleluja. Jeg er så stolt af pigerne i dag. Svanhild og Christina og Maja, der står nede i en eller anden by, langt borte, nede i Etiopien. Som læge, som jordmor, som sygeplejerske. Jeg er hammerstolt. Jeg føler, jeg er der. Jeg føler, jeg er med i noget nødhjælpsarbejde, som jeg overhovedet ikke selv kan, men jeg er der alligevel. Amen. Jeg synes, jeg er med. Jeg der har været med til at støtte og bede og give ind i det. I er der jo også. Vi er med, fordi de er ude der, hvor det hele det kører bare. Der står hundredvis, måske tusindvis af mennesker, som står i kø lige i det her øjeblik og trænger til at blive hjulpet. Miriam, som sidder der, rejser lige op med ham. Du kan fortælle om, hvordan det var, for du var sidste gang sendt ud, og vi var smadret stolt af dig også. Og Tone, som var forrige gang med. Og hvem ved, det griber jo om sig. Og vi er ligesom, vi trækkes med ind i nogle dimensioner, nogle perspektiver, og berører hele verden. Ja. Berører hele verden. Jamen, jeg kan ikke selv gå, siger du så. Nej, men dine penge kan gå. Dine bønner kan gå. Din kærlighed kan gå. Din favntag kan gå, når de kommer hjem. Eller din håndspålæggelse, når det bliver sendt ud. Halleluja. Hvor i verden kom jeg fra? Zacchaeus kom jeg fra, ja. Zacchaeus, Jesus, han havde det der kundskabstal til Zacchaeus. Den mand, der sidder oppe i træet, og du, som sidder her med profetisk gave, kundskabstale, visdomstale, du får i løbet af den næste halve time, der får du ved Helligånden en indskydelse. Mærker noget, tænker noget, ser noget, hører noget. Amen. Og 5 af jer skal komme herop bagefter til eftermødet og sige, jeg har det her på hjerte. Mindst 5 af jer. Er I parat? 1 var parat.
Fordi sådan fungerer det. Paulus han siger i 1. Korinther 12, han siger, hvad da når I kommer sammen? Så har en af jer en tungetale, en belæring, en profeti, en salme. Amen. Det kan ikke altid lade sig gøre en større forsamling. Men det fortæller noget om den dynamik, der er på holdet, når holdet kommer sammen. Og vi trækkes ind i nogle nye dimensioner. Og der er ikke nogen større glæde, end at se dig fungere. Dig lave mål. Dig holde målet rent. Dig lave et benspænd på en modspiller. Så han ikke laver mål. I like it. Halleluja. Der er ikke noget skønner. Og vi kan kun vinde den her verden en af gangen. Ingen prædikant kan. Men du og jeg, holdet kan. Halleluja. Halleluja. Jeg er så begejstret, fordi vi skal se hele legemet fungere. Og der er så meget en berøringsflade her til mennesker, som ikke kender Jesus Kristus igennem dit liv og igennem mit liv. Uanset hvad du laver, elektriker, forretningsmand, bankmand, skopusser, whatever du er, så gør det alt sammen for Herren. Og det du står og gør, det du gør i det daglige, det er tjeneste for Herren. Vi tænker på, at det er min arbejde, i mit sure arbejde. Nej, siger Bibelen, det er tjeneste for Herren. For ud fra dit liv, uanset hvad du beskæftiger dig med, så ud fra dit liv, hvis du tænker over det, bevidst om det, så er der en Guds riges dimension. Så berører du den her verden igennem dit studie, igennem dit arbejde, igennem det kontakt, du har med mennesker omkring dig. Halleluja. En af de store menigheder, som er kommet op her de sidste år i Danmark, der er mange, ikke mange, men der er flere valgmenigheder, som er ligesom blevet dannet inden for de sidste par år. Det er fantastisk og skønt og herligt at se. Og jeg hørte lederne af en af de valgmenigheder sagde her for nylig, at nu er vi 400, 500, 600 medlemmer. Og det næste mål for det næste år, så det chokerede mig lidt, det er, at nu må vi altså have vundet nogle mennesker. Nu må vi altså have vundet nogle mennesker. Så vores trosmål næste år, det er, at vi skal vinde 5-10 ikke-troende for Jesus. What? Være 400-500-600 medlemmer, og så have et trosmål på at vinde 5-10 mennesker for Kristus. Jamen det er fordi, vi er så vant til, og i den sammenhæng var der måske i det tilfælde her, mennesker kom fra andre sammenhænge, fra den kreds og fra den kreds og fra den kreds, og på den måde var man blevet så mange mennesker. Så man var ikke blevet flere, som sådan kristne og troende i landet. Og det måtte vi se at gøre op med, sagde vedkommende. Vi må have mindst 5-10 nyfrelste næste år. Jamen, jeg synes, det er godt at have det. Men ved du hvad? Vi kan vinde flere end det. Vi kan nå mere end det. Vi kan række længere ud end det. Vi kan i vores dagligdag bede med mennesker. Og her kan vi vinde 100 mennesker som ingenting, fordi vi har berøring med mange mennesker. Amen. Okay, efter mødet. 5-10 mennesker kommer herop og siger, jeg har et profetisk ord. Og du skal være forpasselig. Være omsorgsfuld. Være kærlighedsfuld. Er der nogle private ting, så skal du ikke nævne det, fordi det kan du bede om. Der er ingen, der skal give sig til kende på det. Men vi skal være opmærksomme, og vi skal bringe Guds trosord ind til mennesker, så de kan gribe løsningen fra himlen. Det var det profeten, han gjorde her sidste søndag. Han talte ind i manges liv. Og det ord forløser tro til os. Amen. Det ord skaber tro til os. Det kommer ikke til automatisk at ske, men det skaber tro i dit liv. Så du kan gå i bøn, og du kan forvente og positionere dig rigtigt. Så det siger, Gud, han kan komme til at opfylde det profetiske ord, han har udtalt til dig. Halleluja. Jesus ser Zakæus, og vi læser videre. Da Jesus kom til stedet, så han op og sagde, Zakæus, skynd dig at komme ned. I dag skal I være gæst i dit hus. Så skyndte han sig ned og tog glad imod ham. Men alle, som så det, gav ondt af sig og sagde, han er gået ind som gæst hos en syndig mand. Men Zakæus stod frem og sagde til Herren, se Herre, halvdelen af, hvad jeg ejer, giver jeg til de fattige. Og hvis jeg har presset penge af nogen, giver jeg det 4-dobbelt tilbage. Da sagde Jesus om ham, i dag er der kommet frelse til dette hus, fordi også han er en Abrahams søn, altså en troens barn, en troens mand. For menneskesønnen er kommet for at opsøge og frelse det fortabte. Et fantastisk skriftsted, hva'? Halleluja. Det man kan sige om Zakæus, som ikke var jøde israelit,
og som ikke kendte reglerne og budene, som var en overtråller. Han var faktisk en, der virkelig kompromitterede Israels folk, fordi han var samarbejdet med fjenden. Det kan godt være, han var jøde, det ved jeg ikke rigtigt, men et eller andet sted, så var han i hvert fald en fjende af hele det system, som Israel stod for. Kompromitteret på det. Zakæus, man kan sige, at den lille mand, han var kommet til kort med sit eget liv. Man kan sige om den lille mand, at han var begrænset. Hva? Man kan sige, at han evnede ikke selv at få øje på Jesus. Han måtte have hjælp. Men han var så ihærdig. Han var så længselsfuld efter at få Jesus ind i sit fokusområde, så han gjorde hvad som helst for at få et syn af Jesus Kristus. Hvad handler det her om? Hele den her beretning handler om fokus på Jesus. Hele den her beretning handler om, at Jesus er så fængende og er så vigtig. Og han kendte ikke så meget til alle de regler og bud og så videre, så videre. Vi kan forstå, at han har brudt dem alle sammen næsten. Han har sikkert snydt utrolig mange mennesker. Så han levede ikke sådan efter nogle regelstyring eller efter nogle normer. Han levede sit eget liv med sine egne principper. Men han havde en længsel efter at kende Jesus Kristus. Amen. Er der nogen her i dag, der er kommet til kort i deres eget liv? Er der nogen i dag, der ikke evner selv at klare det? Er der nogen, der har den stærke længsel i deres liv, som Zakæus han havde i sit liv? Forestil dig den her rige mand, velstående mand, som han var, og kendte mand, som han var, klatre op i et træ. Det vidner virkelig om stærk længsel efter at se Jesus. En ubændig hunger efter at kende Jesus. At kende ham, som er noget større. Han ønskede et mirakel. Han ønskede mere end det, han kendte igennem sin rigdom. Han ønskede forvandling. Så han klatrede op. Halleluja. Han var ydmyg. Han var desperat. Og Jesus, han så ved åndens blik den desperation, der var i den mands liv. Hvad er det, jeg gerne vil have fat i her? Jeg vil gerne have fat i her, at det handler om at få øje på Jesus. Og ikke på alle de normer, som kan være, og alle de bud og regler, som kan være omkring os. Og ikke alle de principper, som Jesus Kristus. Får vi fat i Jesus Kristus, så får vi fat i de virkelige værdier. Har vi relationen bygget til ham? Har vi berøring? Gæster han vort liv? Besøger han vores hjem? Lever vi med ham? Så kommer forvandlingen. I kapitlet før har du Jesus, han møder den rige unge høvedsmand, som siger, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Og han nævner alt det i loven, som han har gjort. Og han går fortvivlet, forvirret og bedrøvet bort, da Jesus siger til ham, selv alt hvad du har, og kom så og følg mig. Fordi Jesus han sagde faktisk til ham, det er rigdommen, der har dig. Vil du have mig, eller vil du have din rigdom? Så manden han går bedrøvet bort. Og så kommer du over i det 19. kapitel, og der ser du, Jesus han siger ikke til Zakæus, selv alt hvad du har, og giv det til de fattige. For hvad sker der med Zakæus? Zakæus får et syn af Jesus Kristus. Zakæus han får en oplevelse af Jesus. Jesus møder ham. Og da Jesus møder ham, så er der ingen diskussion om, hvad der så skal ske i hans liv. Da Jesus møder ham, så kommer alt det der med penge til at få en sekundær position i hans liv. Det bliver slet ikke noget problem for ham. Hvad er det, han siger? I kan stole på, at folk stod i kø dagen efter, da de hørte, han sagde, halvdelen af, hvad jeg ejer, giver til de fattige. Der var en kø så stor uden for hans dør dagen efter. Amen. Halleluja for det. Og har jeg snydt nogen, har jeg presset penge nogen, så giver det 4-dobbelt tilbage. Du kan stole på, at der var nogen, der kom og blev rige den dag. Fordi Zakæus, han havde set Jesus, og det forvandlede, vendte op og ned på hele hans system. Amen. Halleluja. Halleluja. Jeg kunne også godt tænke mig lige at dele med jer i Matthæus det 15. kapitel. Matthæus det 15. kapitel. Skal vi lige gå over til og se på den kananæiske kvinde. En hedensk kvinde. En hedensk kvinde. Hvorfor tager jeg de der personer frem, som ikke lever sådan regelret og ikke lever efter normerne? Fordi det, jeg gerne vil vise dig her, det er, at det er af nåde ved tro, at Gud gør mirakler. Amen. Det er mennesker, som ikke kender til religiøs præstation og til religiøse gerninger og til religiøse bud og regler. Det er mennesker, der ikke kender til det. De griber Jesus Kristus med troen og får fat i miraklet, fordi det er Kristus, det kommer fra. Vi læser her om den kananæiske kvinde i det 15. kapitel i Matthæus. Jesus gik bort og kom til området ved Tyrus og Sidon, og en kananæisk kvinde, altså en hedensk kvinde, kom fra den samme egen og råbte, forbarm dig over mig, herre, Davids søn, min datter plages slemt af en dæmon. Men han svarede hende ikke et ord. Og hans disciple kom hen og bad ham, send hende væk, hun råber efter os. Han svarede, jeg er ikke sendt til andre, end til de fortabte får i Israels hus.
Men hun kom og kastede sig ned for ham og bad, Herre, hjælp mig. Han sagde, det er ikke rigtigt at tage børnenes brød og give det til de små hunde. Men hun svarede, jo herre, for de små hunde æder da af de smuler, som falder fra deres herres bord. Der sagde Jesus til hende, kvinde, din tro er stor. Det sker dig, som du vil. Og i det samme øjeblik blev hendes datter rask. Kvinde, din tro er stor. Jesus han siger det om 2 personer i Det Nye Testamente. Han siger nogle gange til sine disciple, hvorfor tvivler I? Hvorfor har I så lidt tro? Men der er 2 mennesker, han taler om, der har en stor tro i Det Nye Testamente. Og det her, det er det ene sted. Det andet sted, det er den romerske høvedsmand. Hvor Jesus han siger til ham som siger til Jesus, sig bare et ord, så bliver min tjener rask. Så siger Jesus, så stor en tro har jeg ikke fundet i Israel. Så 2 hedninger i Det Nye Testamente berømmer Jesus for hans store tro. Fordi de sprang over alt det, der forudsætter i det religiøse mindset. Forudsætter, at Gud kan gribe ind. De sprang over alt det og brugte deres tro til at gribe miraklet ind i deres liv. Er I med? Af noget ved tro sker det. Nådens indgreb, nådens dimension, nådens kraft i vores liv giver os adgang til tronen. Giv os indgang, giv os forvandling. Kære venner, hvor er det fantastisk at sige det, hvor er det fantastisk at opleve det. Og hvor vil jeg gerne have, at det skal være et nådesfolk, nådesmennesker, som er her, som har denne nådes forståelse og nådens kraft, som vi bad forrige gang, jeg talte her, at Gud må udgyde nådens og bønnens ånd. For det er det eneste, der ligesom kan føre os ind i det guddommelige. Det rige, velsignede liv, det bliver ikke ved mine præstationer. Og her har du bare kvinden her. Hun brugte sin tro, skal jeg da lige lov for. Og jeg har hørt den her prædiken før, tror jeg nok. Da hun har sin nød og sit problem, da hun har sin store byrde med hendes datter, der er besat af en ond ånd, så kommer hun til Jesus. Og hun erklærer ham, Davids søn, du har magt, du har kraft, du er kongernes konge. Så hun kendte ham, hørte om ham. Og den første reaktion, hun møder, da hun har sit bønnebehov, hvad er det, søn? Han siger ikke et ord. Ikke et eneste ord. Det er den første reaktion. Kender I nogen af jer den reaktion, når I har et bønnebehov? I har et stort behov, I har en stor længsel, I har en stor nød. Og I beder, og I råber til himlen. Og hvad sker der? Ingenting. Overhovedet ingenting. Den her lektion, vi har her, den lærer os at fokusere på Jesus. Bare skal jeg sige til dig fra starten af. Den lærer os at fokusere på Jesus. Den lærer os at fokusere på Jesus. Den lærer os ikke at være optaget af alle de forhindringer, som er på vejen. Og begynde at diskutere dem, debattere dem. Bøn, bøn, ikke bøn. Hører Gud altid bøn, hører Gud ikke bøn. Hun kunne standse op, og så kunne hun holde et seminar om, hvilke 7 veje, der skal til for at få bøn besvaret. Vi kunne komme til et seminar på en bibelskole, og så lære 10 principper for at få besvaret vores bøn, og 20 årsager til, at bøn ikke bliver besvaret. Men det var ikke det, hun gik op i. Hun bevarede sit fokus på Jesus. Halleluja! Hun bevarede sit fokus på Jesus. Og da der ingen bønnesvar var, gav hun op. Så gav hun... Nej, det gjorde hun ikke. Hun kom ind i næste step, næste niveau, som angreb hendes mentalitet og hendes følelsesliv voldsomt. Hendes næste niveau, det var, at disciplene sagde, Jesus, ja hende bort. Hun generer os. Der var ikke nogen, der støttede op omkring hende og sagde, lille søster, vi kan godt forstå din frustration. Nu skal vi støtte op omkring dig. Nej, Herre Jesus, send hende væk. Hun irriterer os. Hun kommer her og forstyrrer vores møde. Hun forstyrrer vores gudstyrkelse. Hun forstyrrer vores måde at være. Det kan vi ikke have, Jesus. Kan du ikke godt sende hende væk? Sikke en fortabthed, hun må have oplevet. Sikke en forkastelse, hun må have oplevet. Sikke en sorthed, hun må have følt i sit liv. At hans disciple bad ham om at smide hende ud. Så hun kunne med rimelig grund, og havde hun været dansker, så var hun skreden for længe siden. Det var hun. Så var hun smuttet. Men hvad gjorde hun? Kære brødre og søster, hun bevarede sit fokus på Jesus. Amen. Hun kunne have gået op i regler og bud og principper, men det var ikke det. Hun gik op i Jesus. Næste niveau, hvad er det? Han svarede, jeg er ikke sendt til andre end til de fortabte får af Israels hus. Jesus, det er diskrimination det her. Det er virkelig strengt. Her siger du til en nødstedt kvinde, at hun ikke skal regne med at få hjælp, fordi du er ikke sendt til hende. Jeg troede ikke, der var personsansættelse hos dig her, Jesus.
Og her siger du er sendt til Israels folk. Ja, det var han. Han var sendt til det folk for at åbenbare sig selv som Messias for dem, at de ikke tog imod ham. Det var én ting, og derfor så kom det også til at ske det, at hans efterfølgere vendte sig til hedningerne, som Jesus også havde talt om, da han stod på Himmelfartsbjerget. Så sagde han, gå ud i alverden og gør alle folkeslag til mine disciple. Men han var her først og fremmest for at række ud til sit eget folk. Og åbenbare Guds vilje iblandt hans eget folk. Og derudfra skulle herligheden udgå til alle nationer. Så det er jo rigtigt nok i den forstand. Men den kære lille hedenske kvinde, den kære lille mand, der får det her budskab, det er ikke til dig. Det må du simpelthen bare glemme. Det er nogle andre. Det er de hellige. Det er de hellige i landet, der er de herlige. Det er dem, der har undervisningen. Det er dem, der har visionen. Det er dem, der kender budskabet. Det er dem, der følger ånden i dag. Det er dem, der kan opleve det her indgreb fra mig. Det er ikke dig. For du skal først. Det ene, og det andet, og det tredje. Forstår I, hvad jeg siger? Forstår I, hvad jeg siger? Du skal først en hel masse. Du skal være i den rigtige liga. Du skal være i den rigtige sammenhæng. Du skal være under den rigtige indflydelse, osv. Og Jesus, han er streng ved hende, synes jeg. Han er hård ved hende. Men hun er bare... Hold fast, hvor er hun fokuseret. Hold fast, hvor kan vi lære noget af hende. Hvad? Hun springer over det der med, at der er tavshed. Hun springer over det der med, at de vil smide hende ud. Hun springer over det der med, at Jesus han siger, det er ikke for dig. Og hun negligerer det fuldstændig, fordi hun ved, at han er Davids søn. Han er kongernes konge. Så hvad gør hun så? Den reaktion, hun giver, hvad er det, hvis I ser jeres bibel? Hun falder på knæ for ham. Halleluja. Hun begynder ikke at diskutere og argumentere med Jesus. Hun begynder ikke en teologisk diskussion om både det ene og det andet og læresætninger og hvad det er. Hun går bare ind i tilbedelse og lovsang. Der skulle jeg have haft det rigtig godt amen. For det er en rigtig god ting. Når det hele, det er fuldstændig formørket. Når det hele, det er fuldstændig elendigt, så sætter du dig hen til klaveret, du gør. Så sætter du dig hen, eller sætter en CD på, eller hvad du nu henter ned, downloader, og så henter du det ned, og så priser du Herren. Så kører du i din bil. Da jeg havde en motorcykel, så kørte jeg ud på landevejen, og så råbte og skreg jeg. Amen. Uanset hvor stærk og høj den her motor, den bullerede, så råbte og skreg jeg bare til himlen. Jeg mødte en pastor nede i Afrika, han sagde, en amerikaner, han sagde, ja David, det er lige præcis det, jeg også gjorde derhjemme i USA. Jeg satte mig på min motorcykel, når det hele det var kørt fast, og så drønede jeg derudad, og så fik den på alle tangenter. Amen. Halleluja. Priser Herren. Ærer Herren. Tilbeder Herren. Lovsynger ham. Halleluja. Skal vi gøre det? Eller skal vi lade være? Skal vi bøje os under det? Og sige, Jesus, du har opgivet mig. Jeg opgiver dig. Men Jesus, han ved naturligvis, hvad han gør. Amen. Hun kom og kastede sig ned for ham og bad, Herre, hjælp mig. Kan vi blive ved med det? Kan vi blive ved med det? Brødre og søstre, begravelser er ikke min nådegave. Det er ikke. Begravelse er ikke min nådegave. Jeg har få i min 30-35-årige lange tjeneste. Gud være lovet for det. Og de ganske få, jeg har, er begravelser, som jeg ikke burde have været. De har været tunge og smertefulde. Men der var det en naturlig afgang. Halleluja for det. Hjem til herligheden. Men der er ikke nogen her, der er i fare. Så længe I er sammen med mig, så dør I ikke. Amen. Pas lige på. I må ikke melde jer for tidligt ud af menigheden. Så længe I er sammen med mig. Herrens engle slår lejr om dem, der frygter ham. Det er lidt af en frimodig bemærkning, det ved jeg godt. Men jeg siger den alligevel, fordi salvelsen og nærværet af Kristus, og troen på, at han fører os igennem til vores livs mål, den bor i mit hjerte, og den bor også i dit hjerte, og den kommer fra den her talerstol. Gud taler tro imod alle umuligheder, imod alle former for sygdom, imod alle former for trusler. Vores kære profet, der stod her sidste søndag, Bishop Smith, nogen af jer lavede mærke til sådan en pyld herovre på den ene side. Ja, lige fået konstateret kræft, som kunne sprede sig til hjernen og til hele molevitten. Men hvad kommer han her med? Lovsang, tilbedelse og tro, og opmuntre dig, og opmuntre mig. Halleluja. Vores bror Mathias, han skriver til mig næsten hele tiden, David bed for mig. Akut ind på hospitalet den ene gang efter den anden, og familien angrebet og så videre. Men han kommer, og han profeterer, og han tilbeder, han elsker, og han ærer Gud. Halleluja. På den måde kan man ikke dø. Det er jo umuligt at dø med sådan en ånd inde i sig. Amen. Opstandelseskraften, der bor inde i os, skal oprejse og levendegøre vores dødelige legemer.
Halleluja. Come on. Vær lidt begejstret. Hvorfor skal vi være sorte alle sammen for at råbe halleluja og danse og skrige? I sidder fredag aften og ser Vild med Dans alle sammen. Når I så snart I kommer ind i Guds hus, så er I sporvild med dans. Så er I færdige med dans. Du skal ikke dø, men leve og kun gøre Herrens gerninger. Halleluja. Vi skal ikke dø, men leve og kun gøre Herrens gerninger. Ja, du kan være, at du bliver gammel, og det er helt fint. Og når du vil hjem, så kan du bare tage hjem. Men mæt af dage, det er det, der handler om. Mæt af dage, eller også martyrdøden. Eller at Jesus han kommer ikke. Der er kun 3 legitime måder at dø på. Hold så op. Alt andet. I Jesu navn. Okay. Det er ikke rigtigt, siger Jesus så. Det er den 4. hindring, tror jeg det er. At tage børnenes brød og give det til de små hunde. Nu er han godt nok hård ved hende. Han siger ikke, hun er en hund, men den er tæt på. Hvad? Jeg havde meldt mig ud af Jesu menighed, hvis det var mig, der havde fået sådan en behandling. Ja, det er til ham her. Men dig, du er jo altså, det er ikke til dig. Du er tamiler. Så, og det er kun for danskere, det her. Sorry, Tissan. Find dig lige en tamilmenighed et eller andet sted. Det er jo det. Det er jo det, han siger. Det er til Morten. Han er også en del af familien. Han skal simpelthen have brødet. Ja. Svigersøn, han skal have brødet. Men dig. Det er der Jesus han er. Og Tissan, hvis han er nu rimelig fornuftig, så siger han, David, pastor David, goodbye forever and ever and ever. Farvel for evigt. Men den her kvinde, hun er ikke som os. Hun er ikke som os. For hvad har hun, brødre og søstre? Hvad har hun? Fokus. Fokus. Det er Jesus, der kan hjælpe mig. Han er hård ved mig. Han er barsk ved mig. Men han kan hjælpe mig. Zacchaeus var lille. Kommet til korpen hele sit liv. Men fokus. Jesus kan hjælpe mig og forvandle mig. Og den her kvinde, Jesus kan hjælpe mig og forvandle mig. Så der falder måske nogle små smugler ved bordet her, Jesus. Så tager jeg dem. Det er godt nok for mig. Det er godt nok for mig. Hvem kunne tænke sig at sige det her i Danmark? Kan jeg bare få en lille smule af den salvelse, af den berøring, af den kraft, af den kærlighed, af den nåde, af den velsignelse, af den hjælp? Kan jeg bare få en lille smule, så tager jeg det. Jeg tager alt det, jeg kan få, om det så bare er krummer. Næh, jeg vil gerne have et fuldt brød, og det skal helst være nybagt, og der skal være meget med kerner i, og det skal være på den ene og på den anden måde, og så skal det være skåret i skiver lige præcis i den længde og den størrelse, jeg kan lide det. Vi vil have det på vores egen princip, for vi har vores regler, vi har vores fornuft, vi har vores orden herinde. Vi vil have det sådan, som vi plejer, eller sådan, som andre også kan forvente at få det. Men hende her, hun skilte sig ud, og du og jeg, vi skal skille os ud, fordi vi har et fokus, og det er på Jesus. Nådens fylde rummer han. Ham, som er fyldt med noget. Så hun siger, jeg tager de krummer, de smuler, jeg kan få. Dem, der falder fra min herres bord. Og hvad siger han så til hende? Kvinde, din tro er stor. Tro, hvad er det? Det er en handling. Tro, det er en beslutning. Tro, faith is an act. Tro er en overbevisning i dit hjerte om, at Jesus, når jeg ser på ham, så vil han føre mig ud, så vil han hjælpe mig. Og Jesus han siger, dig ske som du tror. Og i samme sekund blev hendes datter fri. Halleluja. Fokus på Jesus. Ikke på gerninger. Ikke på egen magt og egen kraft, som vi læste i Efeserbrevet det 2. kapitel, men fokus på Jesus Kristus. De, der ikke kender til præstation, ser det ud til i Guds ord, men blot tror på nåden, de kan meget lettere tage imod det. Amen. Det ser ud som om troen fungerer først, når vort blik vendes bort fra vores tilkortkommenhed og vores mangler, og erstattes med troen på Jesus og med fokus på hans nåde og hans evne i os.
Og her har vi læst om Zacchaeus. Og vi kan ikke kvalificere os til Guds velsignelser gennem egne anstrengelser. Egne gerninger. Lovens tid hørte op. Amen. Lovens tid hørte op med Kristus, da han opstod fra de døde. Den viste sin afmagt i os. Den fører os ingen steder. Den kan vise os vejen, men hjælper os ikke til at komme derud af. Det gør nåden. Tro og præstationer fungerer ikke sammen. Men nåde og tro fungerer sammen. Skal vi sige det alle sammen? Tro og præstationer fungerer ikke sammen. Men nåde og tro. Kære brødre og søstre, vi hader alle synd. Vi hader alle sammen dovenskab. Vi hader alle sammen vanhellighed, tomhed, uvirksomhed. Men nåden hjælper os af med de her ting. Amen. Nåden befrier os fra de her ting og giver os fremdrift til et frugtbærende liv. Jeg siger ikke, at Jesus ikke helbredte nogle af Israels folk også, men han understreger, at de, der ikke kendte til præstation for at nå Gud, de kunne meget lettere tage imod i tro. Hvis vi er programmeret med alle de her ting, så er det svært for os at tro, fordi der er så mange hindringer, der står i kø i vores sind. Min undervisning om hindringer for helbredelse for nogle år siden, og det er en smadret god undervisning, om cirka 20 årsager til, at folk ikke kan blive helbredt. Og jeg er selv blevet velsignet med det, men jeg har bare ikke set nogle resultater af den undervisning, at folk er blevet helbredt. De er bibelske principper. Alle sammen er bibelske principper. Men mennesker, der har set og hørt det, de er ikke blevet hjulpet til at komme ud i helbredelse. Fordi fokus, det kom på hindringerne. Det kom på forhindringerne. Og der er mange forhindringer. Men hvis fokus er på forhindringerne, i stedet for på Jesus, nåden, troen på ham, så svækkes evangeliets kraft, har jeg fundet ud af. Halleluja. Er det ikke godt, man kan blive korrigeret lidt? Nogle af helbredelsesforkynderne, du ser både her i Danmark og ud over verden, jamen de er så enkle. De er så enkle. Bare tag imod, og hvis ikke du kan tage imod tro, så bare hvil på min tro, siger Hans Berntsen. Jeg skal nok tro for dig. Der er ikke så mange bud og regler, der er ikke så meget kompliceret. Det er bare, må jeg bede for dig, Jesus vil helbrede dig. Og hvad sker der? Helbredt. En ung pige kom herop for i søndag. En ung pige kom herop. Var det dig, Elisabeth? Ja, hun her. Er Elisabeth her, Michelle? Er hun her? En ung pige, der hedder Elisabeth. Hun er ikke her, okay. Sportskvinde, idrætskvinde. Pastor David, vil du bede for mig? Jeg har ikke været der før, tror jeg, eller måske en enkelt gang før. Men bare tog imod. Enkelt. Løb lidt frem og tilbage. Min fod er hel. Det er helbredt. Amen. Hvor var fokus? Ikke på en masse ting, hun vidste noget om. 7 vej til det ene og det andet. Men hun havde bare hørt om, at Jesus kunne møde hende. Og Jesus skulle helbrede hende. Jesus siger til den blinde, Bartimaeus, hvad vil du, jeg skal gøre for dig? Nogle gange kan det være, at vi vender det måske om at sige, hvad må jeg skal gøre for at kunne tage imod? Hvad må der skal ændres ved mig? Og der kan godt være, at Herren han peger på nogle ting. Men vi så bare i tilfældet med Zacchaeus, at der var ikke så meget diskussion. Der skete bare en umiddelbar forandring i hans liv, fordi Jesus kom ind i hans liv. Amen. Ja, halleluja. Lader vi nåden lede os til Kristus, så ledes vi til visdom, så ledes vi til frugt og gennembrud og velsignelse. Nåde er ikke en belønning, men nåden er en gave fra Gud. En af verdensevangelisterne sagde for nylig, vi må gøre op med myten om, at Gud virker mirakler i ulandene. Vi må gøre op med den myte, at Gud virker mirakler primært i ulandene. Og jeg tænkte på det igen. Det er jo fuldstændig rigtigt. Hvad sker der, når vi er i Afrika? Hvad foregår der på et Reinhard Bonke-møde? Hvad sker der i Nigeria, hvor Olo og hans frue kommer? Hvad sker der de steder der? Der er ikke indbygget en hel masse undervisning om så og så meget, og så og sådan skal du leve, og sådan og sådan. Der er en modtagelse i tro, og nåden kommer og gør sit værk i menneskers liv. Helbredelse kommer, befrielse kommer, åndelig vækst og hjælp kommer. De griber det i tro og forvandles igennem den nådens gerning, som Gud han gør i deres liv. Så de kender ikke til lovens krav, lovens bud og regler, men kender til troens handling og troens gerning i deres liv. Stræk efter det i tro. Så fokus på nåden, i hvert fald for mit vedkommende, det er, at vi skal væk fra gerningstænkning.
som middel til at opleve velsignelser. Væk fra gerningstænkning som middel. Væk fra 7 skridt til sejr. Væk fra 8 hemmeligheder om urfyldte bønner. Væk fra 9 veje til velsignelse i dit ægteskab, eller 10 principper for økonomisk velsignelse. Det kan være meget godt alt det der. Men standser vi op, og fokuserer vi på alt muligt andet, end på det Kristus har gjort. End det Kristus han virker, end det Kristus han skaber, end den Kristus-fokus, som skal være hos os. Halleluja, vær optaget af Kristus, for når vi er optaget af Kristus, så får vi den fylde, den kultur, den natur, den ånd, og den styrke, og den kærlighed, og den visdom. For Kristus er visdoms begyndelse. Kristus er hele kundskabens fylde. Amen. Så det jeg mener, det er fokus på Jesus. Amen. Fokus på Jesus. Nåden opdrager os. Nåden i Kristus opdrager os til god gerning, står der. Ja, halleluja. Kristus er nådens vidunderlige manifestation i vort liv. Jeg tror, jeg har fanget budskabet her. Af nåde ved tro kommer vi ind i de dimensioner der, som Gud han har for den enkelte af os.